the times that you rain on my parade, and all the clubs you get in using my name. You think you broke my heart, oh girl, for goodness sake. You think I'm crying. Hey Marys, velkommen til den her video. Så i dag der skal jeg lave en vlog med pigerne. Fordi i dag der kommer Annie og Kat på besøg. Woohoo. Og gå lige ind og add mig på min Snapchat. Jeg er noget daily vlogging, og der snakker jeg også om, hvad for nogle ting, der kommer til at ske på min kanal, og hvorfor jeg ikke er så aktiv. Og ja, så gå ind på min Snapchat og add det. Yes, i dag der skal jeg bare lave en vlog med pigerne, og vi starter med at hente dem. Og så går vi på Jensens Bøfhus, og så kommer vi her hjem og går lidt i nogle butikker og sådan noget. Så ja, lad os egentlig bare komme i gang. Hej alle sammen, så lige nu der sidder jeg inde i bussen, og jeg ved ikke om I kan se det, men jeg har fået et nyt lip product på min læber, og det er NYX's Soft Matte Lip Cream i farven Stockholm, og jeg synes den passer virkelig godt til mig. Den kan I gå ind og tjekke ud på min Coco Panda unboxing, så gå ind og tjekke den ud, det var min forrige video. Men i hvert fald, jeg sidder her i bussen, og vi ses egentlig bare lidt senere, når jeg har fundet pigerne og deres mor. Så ja, jeg håber egentlig bare, at vi ses lidt senere. Hej hej. Og hej alle sammen. Lige nu der går jeg herude sammen med my two friends. Og ja, de vlogger også, og de har også en kanal. Begge to. Altså ikke sammen. Hver for sig. Og de bliver linket down below. Og nu er vi på vej til Jensens Bøfhus, og vi går her on the street. Jensens Bøfhus, da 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 da. Vi skal til Jensens Bøfhus, da da da. Men er vi på vej til Jensens Bøfhus? Right here, right here. Og ja, vi ses egentlig bare lidt senere, når vi er på Jensens Bøfhus. Hej hej. Det her, det er mine to bedste veninder i hele verden. Og det er der ikke nogen, der kan gøre noget ved, så. Ja. Også hvis de dør, så er der ikke nogen, der kan gøre noget ved det. Ja. Så er vi stadigvæk bedste veninder, og så er det bare sådan dødsbedste veninder, okay? Hej alle sammen, lige nu der sidder jeg inde på Jensens Bøfhus, og vi har totalt glemt at filme, da vi spiste. Men nu er vi nået til isen, og ja, pigerne de vlogger også lige nu. Mit hoved. Vi ses lidt senere. Hej alle sammen. Så lige nu der står vi herude på, jeg ved ikke hvad det hedder, palads. Ja. Og vi går her. Mig går fra mig. Mig kom til mig. Annie, det er Annie. Hello. Hello. It's me. It's me Annie. Det lyder som om jorden går under lige nu. Og det er så kæt. Nej. Jorden går under. Nej, men som kan om du jorden går under kæt. Kan du kan boom. Boom. Det er, ja. Men, vi ses lidt senere, så. Jeg hader sådan. Nu er vi så kommet ind i bilen, og Annie hun sidder her. Kat der, og jeg sidder i midten. Så. Yes. Og det er faktisk rigtig varmt i dag, det er derfor jeg sidder med sådan en. Ja. Men i hvert fald, vi ses egentlig bare, når vi kommer hjem, og så skal vi lige hurtigt i en butik. Yo. Hej. Hej hej. Love you. Selvom det er ens abonnenter. Love you. Hej alle sammen, velkommen tilbage lige nu. Der sidder vi hjemme hos mig. Og Annie, hun er helt vild med min beauty blender. Hun har fået den her. Den her. Så yes, den havde jeg nemlig lovet hende. Og det her, det er så the real beauty blender. Så den sidder hun bare sådan med hele tiden. Hun elsker den. Og ja, de er helt vildt med min makeup colleague. Jeg har lige lagt en smule øjenskygge på Annie. Så ja. Vi ses egentlig bare, når vi skal i butikken. Så hej hej. I worry about nothing. I am wearing nothing. Hej alle sammen, nu er det ret mørkt udenfor, hvis I kan se det. Og vi har været i butikken. Og ja, nu skal vi til at spise aftensmad. Og vi har lige nogle lys her, det er mega hyggeligt. Så ja, vi ses igen bare lidt senere. Undskyld, jeg kan have filmet så langt, men ja. Hej. I am wearing nothing. I'm sitting pretty impatient, but I know you gotta put in them hours, I'ma make it harder. I'm sending pick up to picture, I'ma get you fired. I know you're all.
her og spiser. Grøn skygge på. Luk. Jeg har også fået lidt. Reklame. Velkommen tilbage lige. Der sidder vi inde i bilen på vej til København Hovedbanegård, så vi kan hjælpe dem hjem. Hjem. Vi sidder inde i bilen, og jeg tror egentlig bare, jeg vil slutte vloggen nu, fordi det har ikke rigtig noget at gøre med vloggen. Der er bare lys på mig. Det har ikke rigtig noget at gøre med vloggen, når jeg ligesom er på vej hjem, når det er med pigerne. Ja. Prøv lige at gøre det igen med lyset. Det er ligesom spotlight her. Spotlight. Nå, men ja. Vi håber, at I kunne lide min vlog, eller vores vlog. De laver også en vlog på deres kanal, så husk at gå ind og tjekke den ud. Begge deres kanaler er linket i beskrivelsen. Så ja, jeg håber, I kunne lide videoen, og så ses vi i min næste. Hej alle sammen, lige nu der sidder vi stadigvæk i bilen. Og ja. Men ja, som sagt, jeg kommer ikke til at filme mere i dag. Så jeg håber, I kunne lide min video. But I can't stand these nights alone. And I don't need no explanation. Cause baby, you're the boss. Jeg har fundet Maria Petersen. Okay, hej allesammen. Hej allesammen. Så lige nu. Min veninde. Ja, vi går. Nej, vi synger. Vi skal til Jens.